Se her, der står et birketræ. Man kan kende birketræet på den hvide stamme, og der står flere birketræer der ved siden af hinanden. Kan du se det? Og hvis jeg drejer mig lidt rundt, så står der også et flot birketræ. Det er her, og en masse birketræer herinde. Birketræet kan du kende på den hvide stamme. Og så har birketræet små blade. Se, det er ved at være... Det er sensommer nu, så de begynder at miste farven. Men ellers er de lysegrønne hele året rundt. Det er birkegrene, man bruger til at lave fastelavnsris med til fastelavn i februar måned. Der taber det nemlig en masse af de gamle grene. Så samler man dem op og binder dem sammen til et birkeris. Det gjorde man i gamle dage. Nu er det bare noget, man køber. Men man kan stadigvæk lave det selv, hvis man kan finde, hvis man har et gammelt birketræ. Se, det er birketræer. Det her, det er et grantræ. Der er mange forskellige slags grantræer. Det her, det hænger lidt med grenene, så det er ikke sådan et, du får ind juleaften. Men det, der er det samme ved alle grantræer, det er, at alle nålene sidder tæt ved siden af hinanden, og de sidder en og en. Og hver enkelt nål er ikke så stor, ikke så lang. Altså på nogle grantræer, der er de selvfølgelig lidt længere. Men de sidder alle sammen en og en, og de sidder tæt, og de sidder sådan lidt som et virvar. Det er et grantræ. Det her, det er fyrretræer. Og umiddelbart, der ligner de jo grantræer ret meget. Der står lige lidt her. Jeg skal lige vise dig, hvordan de skiller sig ud. Se, deres nåle er meget længere. De sidder også rodet, men de sidder altid sammen. 2 og 2. Nu plukker jeg lige den her ud. Se her. Jeg skal selv det skarpt. Se, de sidder ligesom i sådan en lille holder her. Den vil ikke stille skarpt. Kom så her. Nå, så viser jeg det bare på grenen. De sidder samlet sådan 2 og 2. Ned til grenen. De er lange, der er lidt større afstand imellem. Og så sidder de fæstnet 2 og 2 sammen. Nu prøver jeg simpelthen at plukke en og få lov til at vise det. Kan du godt se, at de sidder samlet her. Der er 2 her. Så bliver den holdt sammen der for enden. Og et fyrretræ, det er ikke sådan helt oplagt at tage ind som juletræ. Fordi at det har en helt anden vækst. Det er sådan lidt mere vildt i det. Hvor et grantræ er meget symmetrisk og får grene som en rundkreds hvert år. Det gør fyrretræet ikke. Jeg synes fyrretræet er et meget smukt træ. Det her, det er bøgetræet. Det har blanke grene, eller det har blanke blade. Har en meget fin grøn farve. Og bøgetræets stamme er helt glat. Også når det bliver et ældre træ, bliver det ved med at være helt glat. Hvor et træ som egetræet, og jeg kunne se, der står et lille egetræ lige her ved siden af. Det er ikke så gammelt. Når det bliver gammelt, så får det nogle mere rynket bark. Men man kan kende egetræet på bladene på, at det har de her buer uden på bladene. Se den der. Det er typisk egetræ. Det egetræ kan blive meget gammelt. Det kan blive over 1000 år gammelt. Hvis ikke der pludselig skal bygges en vej, eller et hus, eller en skole, der hvor det står, så kan det, hvis det ikke bliver forstyrret, kan det blive over 1000 år gammelt. Det ældste træ, vi har, egetræ, vi har i Danmark, det hedder Kongeegen, og det står i jeres pris. Og det er 1500 år gammelt, cirka. Egetræet har de meget smukke blade. Så I skal lige have lov til at se et egetræ, der er gammelt. Jeg ved ikke, hvor gammelt det er. Men det er rigtig, rigtig pænt. Se, det har også en åben krone. Lys skal komme igennem egetræet. Hvor bøgetræet, det bliver mere tæt. Så det der nedenunder, det
det får man lidt mere mørke, hvor egetræet, det har sådan en åben krone, og der stadigvæk kommer lys igennem nedenunder. Og hvis jeg så lige drejer lidt rundt her, nu skal I se, hvis vi lige går lidt tættere på det, og så kan jeg dreje rundt og vise jer, der, det er for eksempel et fyrretræ. Og her, der har vi nogle fyrretræer. De er rigtig pæne. Og det er mit sommerhus nede i hjørnet der. Så det er derfor, jeg kender alle de træer her. Eller i hvert fald en af grundene til, at jeg kender alle de træer. Se, der er både grantræer og fyrretræer her. Og et meget, meget fint egetræ, der står der.